Det er os 5, og det handler om, at vi elsker at skabe musik sammen. Helt fra starten, der var planen, at vi skulle være det bedste band. Okay. I Danmark eller i verden? I verden. Klap for fædrelandet. Klap for fædrelandet. Klap for fædrelandet. Vi har kommet en plade i over morgen, mand. Hvordan har I det? Feel nothing. Seriously. Prøv at se, hvor sygt det bliver. 8.500 mennesker, der ikke har lyst til at se os. 8.000 mennesker, der kaster tomater. Det ramte måske også Emil ekstra hårdt først, fordi at han jo også er under et andet pres, end vi andre er. Det er vel bare et ønske om at føle sig sådan anerkendt, og at der er sådan en plads til en. Alle dem, der bløder, er velkommen. Now imagine, if we split the right flank, we got the Sergeant General right over here. Like what I see. I like what I see. Sertralin, så over i næste team. Klap dig selv på skulderen, alle så tjuren, du gør det fint. Tag en dag ad gangen med, ses når du er god igen. Kommer ikke stue til sporen, når du bare gerne vil hjem. Når der er gået 2 måneder, og man ikke rigtig har følt noget, er det sådan noget, der stiger i skala?